kører den ene kun derovre. Og du se, den drejer. Så begynder den anden igen der. Så prøver jeg igen her. Så er det den anden, der kører, og den stopper derovre. Og så prøver jeg at starte begge to der. Den kører ikke den her. Nej. Banalitet ryster. Så afbryder det der. Kører lidt frem. Før den så stopper og skal til at samle papir op. Der kører den ned. Og så lukker den sammen om papiret. Så kører den op. Og så smider den papiret. Og så stopper den og kører videre.